er et diskotek herovre på Ærø? Det er anderledes, tror jeg. Det er jo, hvis man nu for eksempel går i byen på Fyn, så går man i byen 2 og 2 eller 3 og 3 eller 5 og 5. Hvor hvis man går i byen her på Ærø, så er det som om, at det er en stor fest. Det er som om alle kender hinanden, og dem, der ikke kender alle, lærer hurtigt alle at kende. Hvordan er det i forhold til, at mange af de unge på Ærø er under 18 år? Jeg tror faktisk, det er en god ting. Fordi de opfører sig rigtig, rigtig pænt. Næsten alle sammen. De opfører sig rigtig pænt. Og de har ikke fået en masse unødder med, hvis folk på 25 eller 30 år, for eksempel, når de kommer i byen, så de ejer bare det hele. Eller de tror, nu skal de lige vise os, hvordan man gør, hvor unge mennesker bare opfører sig rigtig pænt. Og tror jeg faktisk sætter mere pris på at gå i byen, end folk, der er voksne har det. Jeg tror, at unge mennesker har det i hvert fald mindst lige så sjovt. Vi har hørt, at der er en konflikt mellem de unge på Ærø og de unge tilflyttere på VUC. Mærker I det på diskoteket? Svært overhovedet, faktisk. Førhen, der var det sådan, at når der kom nye HF herovre, så skulle det lige ud og vise hele Ærø, hvordan man bare skulle styre det hele. Og så var der for eksempel nogle Ærøboer, hovedsageligt dem ude fra landet, som ikke ville finde sig i at skulle vise noget som helst. Så der var noget ballade før, men det er 4-5 år siden. Og nu synes jeg faktisk slet ikke, det er slet. Der er en enkelt gang imellem, men det er ikke noget, vi oplever i hvert fald. Ikke ret ofte. Er der en konflikt mellem de unge på Ærø og de unge tilflyttere fra VUC? Ja, det er der. Og det har jeg også et par eksempler på, hvor nogle af de nye, altså VUC'erne, de føler, at de er lidt uleset, når de kommer til Ærø. Og der har så opstået nogle konflikter blandt andet igen på Miss Sophie, fordi der har man følt, at de her fastboende, de har generet dem, når de nu går i byen. Og det har så, ja, det har lavet noget slagsmål. Så de føler det i hvert fald, de her VUC'er. Jeg tror ikke, når jeg har talt med de fastboende, altså unge mennesker heroverfra, de synes ikke, at det er dem, der er årsagen. Men det er jo det, jeg hører i hvert fald. Det er bagved, det er jo så Skjoldenæsfærgen til Sønderborg og til Fåborg. Og ikke til Sønderborg, vel, men altså til Als. Og der har længe hersket den opfattelse, at de fleste illegale rusmidler, de kom via enten Svendborg eller Fåborg. Men hen over det sidste år, der har faktisk været tendens til, at rigtig meget er kommet fra Sønderborg. Og der er også meget, der peger på, at det faktisk har foregået ret velorganiseret og ret veldrevet, hvis man kan tale om det i den verden. Det har aldrig været de store mængder af gangen, men mange begge små, så er det faktisk blevet til en hel del, der er kommet hen over vandet der. Så ude i Lille Søby om natten, ser måske ikke ud til at ske ret meget, men under overfladen, så sker der altså noget over hele øen derovre. Så jeg synes, vi skal køre lidt videre, ikke også? Og så se, hvad der sker. Har du en mening om de unges alkoholsforbrug? Ja, jeg har været til flere konferencer om unges drikkevaner, og der har blandt andet været nogle hjerneforskere indover. Det, der er bekymrende, det er, hvis man starter ned i 12, 13, 14 års alderen, fordi der er ens pandelap inde i hjernen, den er faktisk ikke udviklet. Og det betyder, så kan man tage varige skader af at drikke alkohol.
loven siger 18 år, som jeg sagde før, på værtshuset, men 16 år, at man kan købe det i butikker op til en vis procent. Men det er sådan, at når man er 16 år, så er den så meget udviklet, at så tager den ikke så meget skade. Så jeg synes jo generelt, skal man virkelig tænke sig om. Så det er lidt bekymrende, at der skal alt det alkohol til, når man er samlet som unge mennesker. Det burde være sådan, at man nok kun more sig uden at drikke sig ud af hegnet. Jo. Så ser jeg også nogen indimellem, hvor jeg er blevet tilkaldt på Miss Sophie, der har lavet et blandingsmisbrug. Og det er sådan noget med, at de har taget lidt til næsen. De har taget kokain, amfetamin og alkohol, og så, eller også nogle små uskyldige udseende piller. Og så ligger de faktisk med kramper og frode om munden. Om bagved, om vi var indgået over, hvor altid helt vildt flink, sød og rar knægt, der er 18 år nu, tror jeg. Det første år, hvor han var herovre, der fik han lært at ryge hash, og så fik vi faktisk vendt ham af med det, og han var igennem et helt behandlingsforløb, og han kom ud, og det var rigtig godt. Han blev faktisk helt clean. Og holdt den i et år. Nu her efter sommerferien, der er han så... Der troede jeg, han var begyndt at ryge igen, men nej. Han var så begyndt at gå på værtshus sammen med en kammerat. Og det var lidt spøjst, fordi det var faktisk næsten det samme, man kunne se på. Studieaktiviteten, den dalede. Han kom bagefter med sine afleveringer. Begyndte at tabe sig, fordi han ikke havde råd til at spise rigtig mad. Så hvad stiller man op med sådan en? Det er jo ikke ulovligt at være alkoholiker i Danmark. Det kan han være. Så det er jo bare et spørgsmål om, hvad man kan tilbyde i stedet for. Og vi prøver så at få ham i gang med lidt foreningsarbejde. Han kan godt lide at sejle. Det er så godt nok lige sidst på sæsonen, ikke? Men prøv at få ham med i en forening. Så det er også en del af arbejdet. I hvilke situationer bliver politiet typisk involveret i forhold til et unge på Ærø? Jamen, det gør vi for eksempel ved hærværk, ulovlige knalder, vold. Og voldsager, det er nok en af de hyppigste, fordi der er mange unge mennesker, der starter tidligt med at gå i byen. Og så tager de på det lokale diskotek eller et af værtshusene, hvor det burde ikke kunne ske, men de påstår jo selv, eller I påstår, I unge mennesker, at I har nogle forfester hjemme, og det er der, I får jeres alkohol. Jeg har nu nok værtshusene mistænkt for at udskænke til mindreårige også, fordi selvom man kan købe alkohol til en vis grænse, promille eller procent i forskellige butikker, så når man er 16 år, så bliver der jo alligevel udskænket på værtshusene, hvor man faktisk skal være 18 år. Så når de unge mennesker kommer i konflikt med politiet, så er det typisk, når man har drukket sig ud i hegnet nærmest. Og så ved man ikke, hvad man rigtig går og foretager sig. Og nu kører vi jo her. Det er faktisk her, jeg ofte møder de fleste. Fordi der er også sådan en trend, når man så går en flok hernede, så skal man overgå hinanden med at se, om man kan slukke gadelamperne. Der går man og ryster dem, og det synes nogen er vældig sjovt. Nogle år siden, der lå man at køre kørt henover her i deres biler, og så ud og havede boldbanen derude. Det var man sgu ikke så glad for. Det blev en dyr omgang. Der var der mange, der mente, at politiet de var sådan lidt for ineffektive, at man ikke skulle ud og måle dæks, tage dækaftryk og hvad ved jeg, ikke? Men det gik faktisk hurtigt i sig selv. Det varede 14 dage, 3 uger. Men det var dyre 14 dage. Det var altså, men så var det lige pludselig ikke sjovt længere.
Hvorfor har du valgt at blive natteravn? Det er for at gøre en forskel med de unge mennesker. Hjemme hos os har vi altid haft med unge mennesker at gøre. Hvad er det, I laver? Ja, vi går jo rundt og holder øje med de unge mennesker. Vi må ikke gå ind på værtshus og diskoteker, og vi går altid 3 sammen. Vi skal være 3, og vi har de der gule jakker på, så I kan se, hvem vi er. Og så har vi bolsjer og kondomer med til de unge mennesker, hvis de vil have det. Og så holder vi øje med, at der ligger der en og måske er lidt for fuld, eller har det rigtig skidt, eller er ked af det, så kan vi gå hen og snakke med dem og hjælpe dem. Vi må ikke følge jer hjem, hvis det er. Vi må ringe efter forældre eller en taxa, eller så vi kan få fragtet de unge mennesker sikkert hjem. Og inden vi starter med at gå om aftenen, så ringer vi altid til politiet i Odense. Vi er altid i kontakt med politiet i Odense, så vi kan, hvis der bliver et eller andet. Og når vi så går hjem igen der hen på morgenstunden, så ringer vi igen og afmelder og siger, nu går vi hjem. Så vi kan altid få fat i nogen. Det der slagsmål må vi ikke blande os, når vi har de gule jakker på, men vi må gå hen og snakke med de unge mennesker. Og vi kan mærke, at det giver en beroligende virkning, når vi kommer gående i nattelivet med de unge. Og det er hyggeligt at møde de unge mennesker i nattelivet. Der er jo mange sjove episoder. Vi har også prøvet at være ude og gå. Malte og mig, vi har gået i Svendborg også. Og der er jo mange flere unge mennesker, at vi møder i nattelivet. Er det anderledes på Ærø end andre steder? Nej, det tror jeg ikke. Hvis man skal have sin debut i nattelivet, så er det måske meget godt, at det sker på Ærø, fordi trods alt så er der mindre kriminalitet på Ærø. Jeg tror nok, man skal tænke sig om en ekstra gang som Ærøbo, og så drikke sig så meget ud i hegnet, inde i Odense for eksempel. Fordi der har man mange eksempler på, at man kan blive overfaldet. Næverstien der, om det er sådan i år, det ved jeg. Meget sidste år, der gik en af ruterne fra Marstal og så ud til den, der nu sælger hals her i byen. Gik af Næverstien. Man kan holde op på restepladsen der på toppen op på bakken nu her. Der kan man holde nogle gange og se knallerne, hvordan de kom kørende frem og tilbage hernede. Det tror jeg nu, der er blevet taget hånd om. Men det var så åbenlyst, at selv politiet opdagede det, ikke? Vi møder mange unge mennesker, som er meget fulde, som er for unge. Især til Jøjdag, julebrygsdag, den er slem. Der synes jeg, de er meget, meget unge, dem vi møder. Vi var ikke spor bedre hjemme hos os, end de her andre steder. Jeg synes at det var svært, især da de flyttede til Svendborg og skulle i natteliv derovre. Der er mange fristelser over. Og især den yngste søn, at vi har, han tog for sig af de våde varer. Den store har ikke været så slem. Så jeg synes ikke, det er spor spændende som forældre at ligge hjemme og vente på, at de kommer hjem. Det er nok lidt en kyllingmor, en pøllemor, som gerne vil have, at de kommer hjem og er hjemme. Men de har så altid fået lov at møde sammen hos os, og inden de skulle i byen og sådan noget, så vi har vidst, hvem de var sammen med og sådan nogle ting. Hvad gør I for at forebygge spirituskørsel og vildkørsel? Lige nu er der faktisk nogle unge mennesker, der har en lidt tung højrefod. Og jeg mener, at de faktisk kører her om natten og laver startstreger. Og der har faktisk på det seneste været så mange henvendelser, at vi har overvejet, om vi skulle indkalde de unges, altså dem på 18-20 års forældre. Fordi mange af dem, som er herovre i den aldersgruppe, der lige har fået kørekort, de bor her stadigvæk. Og godt nok er de myndige, de her unge mennesker, men der er også blevet sådan en stemning blandt befolkningen, at hvis de ikke snart begynder at køre ordentligt, jamen, så vil de tage sagen i egen hånd. Og det betyder, at så vil de faktisk hive dem ud af bilerne og give dem nogle øretæver, og det er ikke den vej, vi skal. Så derfor har jeg jo også ved at sådan forhøre mig lidt rundt omkring, for nu af hvem det er, der kører og laver det her.
I har måske også set nogle af jer ude på Drejbakken, der er der en masse startstreger. Ja, du skal have et eller andet, der kan bremse og holde igen, for at du kan... På et eller andet tidspunkt, så vil du opnå den rette friktion, ikke også? Og så bider hjulene og bliver dækning af asfalt. Så medmindre du bremser på en eller anden vis, ikke? Der er det effektivt opad. Men jeg er ret sikker på, at på vej over bakken, der har de nok ikke haft nogen sted at stå op på toppen af bakken og se, om der kommer nogen modkørende. Så de har i princippet ikke vidst, om der kommer nogen, der vil køre ind i dem. Det er da i hvert fald min teori.